Goddag alle sammen, og velkommen til. Det er den 1. januar. Godt nytår. Klokken den er lige smule over 11, tror jeg. Og vi er bare nede til træning. Jeg har lige fundet læge for vinden, så jeg faktisk kunne snakke, hvor I kunne høre mig. Jeg står her på mit gamle gymnasium, Glasrigs Gymnasium, hvor jeg blev færdig, som de fleste nok ved. Her i sommer 2017. Men ja, vi er på vej ned til fitness.dk faktisk. Da det er den 1. januar, fitnessbord har lukket, så er vi nødt til at hoppe derned. Årets første træning, det er den, vi skal på vej ned til nu. Så det bliver noget rygt, noget barskulder, noget biceps og nogle nye maskiner, som vi har i fitnessbord, som er glad til at prøve. Så follow along! Ja. Hej så. Jeg læste på hjemmeside, at man kan få lov til at bruge en gratis træning. Ja. Gutte, højde, løjde, alles. Goddag alle sammen og velkommen til en ny video. Jeg tænker bare, at jeg vil snakke om træningen i den her video. I skulle starte med noget dødløft. Nogle singles med 165, ikke super tungt. De kørte egentlig helt fint. Jeg skal ikke videre til noget snatch grip som accessory, som jeg helt klart kan anbefale folk, hvis de bliver meget, meget øm i nakken af dødløft. Lav noget snatch grip. Man stabiliserer med nakken i snatch grip, fordi man holder sig bredt. Så man får styrket nakke rigtig, rigtig meget. Så det var min compound. Bagefter gik videre til noget chest supporter row superset med wide grip, seated, cable row. Den her maskine, chest supporter row, har vi ikke i fitnessbordet, så det var klart den første, jeg skulle løbe hen til at lave. Det gør jeg ofte, når jeg kommer i center, hvor vi har nogle, hvor de har nogle ting, hvor vi ikke har i fitnessbordet. Bare så jeg kan få lavet en nytteramme med ryggen for nogle andre muskler, mindre muskelgrupper fra nogle andre vinkler. Så I kan se, at jeg ser lidt presset ud. Nu er jeg ikke verdens højeste, så I kan se, at jeg står helt op på tæerne for at få en, eller for at være den position, jeg gerne vil være for at få den bedste kontraktion. Og trække det, jeg rigtig gerne vil, da jeg rigtig gerne vil fokusere på tykkelse af ryggen. Så det supersættede vi med seated cable row. Jeg kan godt lide den her seated cable row maskine, da man kan få et rigtig, rigtig godt stræk. Det har jeg jo snakket om før. Det kan den i den fitness, jeg træner i hvert fald ikke. Nu er det kun nogle af repsene, jeg har fokuseret på godt stretch, som I kan se her. Men de andre sæt fokuserer rigtig, rigtig meget på det. Så jeg fik ikke filmet mere rygtræningen af den grund, at jeg kun havde min Gorilla Potter, så simpelthen ikke kunne få nogle gode vinkler, som jeg synes var gode nok til at med en video. En lille tip, når man kører ryg. Jeg har måske hørt Chris Guzman sige det, men jeg synes, det er et rigtig, rigtig godt tip. Ha' jeres hænder som en krog, mere end at holde så meget fast på den. Bare hold den som en krog, og så træk igennem albuen. Så bruger man automatisk ryggen mere. Og så tænk på, at der er en tennisbold mellem jeres skulderblade, som vi skal holde helt, når I er i en kontraheret position. Så videre til noget biceps. En machine preacher curl. Det er en plate loader, men det føles bare som en machine preacher curl. Det er supersættet med dumbbell hammer curls. Vi lavede 2 gange dropset på preacher curlen. Virkelig for at pumpe så meget blod i det som muligt. Ikke fordi det var super tungt. Rapsen der var cirka på 12-15. Så ikke noget super tungt. Jeg er ikke så glad for, man kan sige compound movements til biceps. Jeg ved ikke om, selvom man kan kalde en barbell curl, som er nok den mest compound ud, som man kan lave til biceps, som egentlig stadig er en ret isolerende øvelse.
Men jeg er helt klart større fan af at lave sådan noget som preacher curl, enten i maskine eller dumbbells til biceps, kontra sådan noget som en tung barbell curl. Så fokuser på at trække gennem jeres lille finger og slappe af i jeres skulder, så meget vægten ryger over på jeres biceps som muligt. Og så tænk på at lave den så kort som muligt. Det hjælper både på jeres peak, så man kan sige højden med jeres biceps, og så hjælper det også meget med at bruge biceps sådan mere. Det fokuserer vi som sagt med dumbbell hammer curl. Så det var et supersæt mellem den korte del af øvelsen, virkelig fokusere på den korte del af bicepsen, undskyld, og så virkelig fokusere på den lange del af bicepsen. Jeg tænkte, jeg ville lave noget hammer curls i kablerne bagefter, men min underarm var så smoked efter det her, da jeg ikke havde valgt at bruge straps i nogle øvelserne, så det var det. Jeg sluttede af med noget nakke og noget læg, og det var egentlig træning. Så jeg vil sige mange tak, fordi I gav os med. Jeg håber, I får et rigtig dejligt år. Måske lidt sent at sige, når det er den 12. Den bliver uploadet, men jeg håber, I får et rigtig dejligt år. Hop ind på kjeldgaardfitness.com, hvis I har nogle mål i 2018, I gerne vil have nogle hjælp til. For så er det mig, I skal have fat i. For jeg skal nok hjælpe med at få jeres, for jer nå jeres mål. Så mange tak, fordi I kom med. Jeg håber, I nyder resten af videoen. Jeg håber, I hører mig, men når jeg er færdig med træning, så skal vi bare hjem og have noget at spise, for jeg er rigtig sulten. Udover at fitness.dk nede på Tobaksvej her i Søborg faktisk er et udmærket center, så misbrugte jeg deres sauna, for det har vi ikke i fitness på. Så der sad jeg inde i en 35 minutter eller sådan noget. Og så ud i en iskold bad. Og det frisker fandme op. Så synes jeg, det godt for hud. Så hvis jeg har mulighed for at gøre det, og findes hvor ligger en ved en svømmehal, eller jeg sender har en sauna, så gør det. Det er super fedt. Sat en tid til vask dagen før vi tager afsted til London, Sonja og jeg, så vi er sikre på, at vi har alt det tøj, vi skal bruge til, hvilket er. Okay, now take a trip beside my mind like you was off to Venice. It's me and B.I.G. LMBO cooking like chemists. Take them back to way back when like Dennis the Menace. Causing mayhem on the come up like a young apprentice. Smoking weed and getting higher than a flight attendant. Hip-hop, this cynical,